Det er Signe, min ven. Ja, vi sidder herinde på mit værelse. Kan I lige se. Vi kan lave en rundvisning på et tidspunkt. Vi er i gang med vores projektopgave. Så er vi nået rimelig langt med. Nej, eller ikke. Nej. Vi er kommet så langt. Nej. Men nu har vi fri for i dag. Og så vidste vi ikke lige, hvad vi skulle lave. Og så tænkte vi, en video. Ja. Og så vil jeg også vise, jeg har glemt at tage billeder af min nye hat fra Asos. Og min nye sudsko. Mega flot. Det er mega sødt. Tja. Og så kommer der nok et indlæg i morgen, eller i overmorgen med noget andet nyt tøj, jeg købte hvornår var det? I lørdags, der var i Odense. Yes. Nej, Ja. ikke set. Jo, du har. Det er den her faktisk. Hvor det står New York. Ja. Cool. Og weekday. Men ses.